Prinsesse Marie besøgte Epilepsihospitalet Philadelphia i anledning af børneafdelingens 60-års fødselsdag. Børnene på hospitalet og børnehaven Troldehuset gav hende en farverig modtagelse, og bagefter så hun børnenes malerier, som de havde skabt sammen med kunstneren Per Hillo. Prinsesse Marie uddelte også diplomer til børnene og sang fødselsdagssang med dem. Efter besøget talte vi kort med prinsessen. Deres kongelige højhed, hvad betyder sådan et besøg her i dag for dem? Ja, det betyder meget. Jeg skal huske, at det er nogle almindelige børn, der har en sygdom, som er ret besværlig. Men de er meget søde, og det var virkelig en fornøjelse at være sammen med dem i dag. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.